Hej så sammen, og velkommen til den video. I dag der bliver det min 1000 special, jeg kommer til at lave, så ja. Jeg vil lige sådan svare på nogle lige ofte stille spørgsmål. Sådan, så jeg ikke skal igen sige det hele tiden, og sådan, ja. Jeg hedder Anders, jeg er 16 og bliver 17. I den her dag faktisk, den her video kommer op. Og så, nej, jeg har ikke nogen kæreste. Og så, ja, det er noget, der kommer rigtig meget, så jeg vil bare lige svare på det. Sådan her til at starte med. Men nu kommer min intro lige, og så får jeg alle spørgsmål at vide lige om lidt. Okay, så det første spørgsmål her. Det kommer også lige til at stå på skærmen. Det kommer alle spørgsmål til at stå i hvert fald. Hvordan mødte dig og pinknanden? Jeg mødte ham egentlig, da jeg lige skulle have noget hjælp inde på Globus for et godt stykke tid siden. Så kom han ned og supporter hjælp mig der, og så har vi egentlig talt lige siden, i hvert fald. Så er der en her, der spørger, kommer man til at se dit ansigt? Det kan være, der kommer facecam på et tidspunkt, men som det ser ud lige nu, så kommer det ikke lige pt. Så jeg går noget tid i hvert fald før, det vil komme på kanalen i hvert fald. Så er en spørger, hvad for hår jeg har? Jeg har sådan en mørkebrun, kan man sige sådan lidt. Så ja, det er den farve hår, jeg har lige nu i hvert fald. Så er en spørger, om jeg kan lave en setup video? Det kan faktisk godt være, det kommer, hvis... Ja, jeg har jo fødselsdag i dag, så hvis jeg får noget mere, så tænker jeg lige, at jeg venter sådan nogle dage med lige at lave serie video, men det kan godt være, at det kommer på et tidspunkt. Men så kommer det ikke til at vise så god kvalitet, efter jeg bliver nødt til at opdatere det på min telefon, da jeg ikke har noget sådan kamera sådan. Så det kan være, at det kommer, men det må tiden jo vise, ikke? Der er en spørgsmål, om min pack kommer ud, og det er faktisk... Blue, han har faktisk spurgt, om vi skulle lægge den ud, så det kan være, at den kommer ud på et tidspunkt, men hvornår, det... Det skal jeg ikke lige kunne svare på lige nu i hvert fald. Efter det er ham, der har lavet penge, så det er ham, der bestemmer, hvornår den sådan kommer ud. Har du nogen søskende? Ja, jeg har to storebrødre. En på... Han er 19, og en på... 20. Pizza vs. Sturum. Der vil jeg helt klart sige pizza. Det er i hvert fald, hvad jeg bedst kan lide i hvert fald. Hvordan kom dig og Marcus Thiers i kontakt sammen? Det startede sådan lidt med... Han skrev til mig en game om, at jeg skulle kompetere sig eller pørnbarn. Jeg kom og kompetere sig, så spurgte han, om jeg ville have hjælper, og så sagde jeg ja. Yeah. Og så er jeg så blevet promoted efterhånden, så ja. Yeah. Hvem er dine yndlings-youtuber? Der er to, jeg sådan ser meget, sådan okay meget. Det er Fute, og det er Prise, eller Primængel Prise, eller hvad man lige skal kalde det. Så ja, det er de, dem, jeg ser sådan mest. Hvem er den bedste ven, du har fået via Minecraft? Man spørger. Det er nok Hjelte og Mathias inden for mig i hvert fald. Det er dem, jeg sådan taler oftest med. Og så Blue, han er nok også en af dem i hvert fald. Det er dem, jeg sådan taler mest med, sådan, når jeg også sådan spiller. Så det er nok de 2-3 stykker, jeg... Dem, jeg helst... dem, jeg mest taler med, når jeg spiller. Der er også nogen, der har spurgt, hvordan jeg har fundet på navnet Anden VH. Og det er sådan lidt af... Jeg kunne kalde Anden herhjemme, i hjemmet i hvert fald, meget. Og så... Min forbrugsjør for mit efternavn, så blev det til Anden VH, og ja, det var sådan, det er den måde, jeg fandt mit navn på. Den der også stillet på gange i hvert fald, så der fik jeg svaret på det, kan man sige. Så der er en, jeg spørger, hvordan fik du ideen til at starte på YouTube? Det er et super godt spørgsmål. Jeg har altid sådan prøvet at starte, men det er aldrig gået godt, og så prøvede jeg så igen. Så spørger jeg Mark Thiers, om han hjælper mig sådan lidt gang, det gør han så godt, og så har jeg egentlig bare holdt ved det, og så... I bare blive ved med at gøre det. Jeg har lyst til i hvert fald. Så ja, det er sådan, jeg startede på YouTube. Hvad er din livret, der er en svar? Min livret, det er en risret med sådan noget boller af kaj og en rosin og lidt peanuts. Så det er i hvert fald det, jeg skal lide. Det smager super godt i hvert fald. Det er godt anbefales. Bare spørger, hvad min mic hedder. Det er en Blue Snowball, lige pt i hvert fald. Jeg ved ikke, om jeg får en ny, men det er... Jeg regner med at købe en ny mikrofon sådan snart. Men en Blue... Nej, en Blue Snowball hedder det lige pt i hvert fald. Og der er også mange, der har spurgt sådan på stream sådan på min video, er det ikke mærkeligt at spille MC, når man er 16? Jeg kan ikke se noget galt i at spille det. Der er mange, der er meget ældre, som spiller Minecraft. Så jeg kan ikke rigtig se, hvad der er galt i at sidde og spille Minecraft, bare fordi man er 16. Altså, der er jo flere, der er 16. Der er også nogen, der er ved 40'erne, 30'erne. Så jeg kan ikke rigtig se problemet i at sidde og spille Minecraft, når man er den her 16. Hvor lang tid bruger du på at redigere den video? Det er faktisk forskelligt. Hvis det er sådan nogle meget problem episode, der har jeg jo, det er jo Bandicam, jeg optager med, der kan man sådan køre det, hvis man sætter en knap til det, som jeg har gjort. Så der bliver jeg ikke redigeret så meget, det er bare at sætte noget musik ind, og så
og så selve klippet, og så hvis der lige skal redigeres sådan noget, nogle tekst ind, så er det egentlig bare det. Det kan, hvis det bare, hvor jeg bare ser musik ind, så kan det tage 20 sekunder, men det kan også godt tage en time eller to, hvis det er sådan noget med Arkane for eksempel. Så det kan godt tage noget tid også at redigere dem, men det var jeg lidt, hvad for nogle videoer, der jeg laver. Der er spørger, hvor lang tid jeg har været på YouTube. Jeg har været på YouTube omkring 3,5 måneder. Så jeg startede den 1. oktober, som det ser ud lige nu. Jeg har lige kigget tilbage på min første video, og den blev lagt op den 1. oktober, men jeg lavede officielt min kanalen blev officielt lavet den 30. september. Så, ja. Hvor lang tid har jeg spillet Minecraft? Har du spillet Minecraft? Tror i en... Altså, jeg startede med at spille... Jeg kan ikke huske, hvor lang tid jeg startede med at spille, men så holdt jeg en lang pause. Og så kom jeg tilbage for sådan 2-3 år siden, hvor jeg så har bare spillet siden, i hvert fald. Så ja, der har været nogle pause, men så... Nu har jeg holdt ikke nogen pause, nu spiller jeg bare sådan, når jeg har lyst i hvert fald. Der er en spørger her, vil du nogensinde finde på at ødelægge din computer, hvis du rager? Og nej, jeg så meget rager jeg dog ikke, men jeg kan rage til tider. Men ikke til at ødelægge min computer. Ligesom Pink ødelægge sin højtaler, hvad han gjorde i den video, hvis I har set den i hvert fald. Hvad for en program redigerer jeg min video i? Eller på? Jeg redigerer min video i et program, der hedder Vegas Pro 14. Så... Det er det, jeg laver min video i. Hvad kan du bedst lide? Ostepizza, ananaspizza? Det er helt klart ananaspizza, da det er det, jeg sådan altid spiser, når jeg spiser pizza. Hvis det er noget, jeg tager fra pizzeria. Men hvis det er sådan for eksempel andre steder, så kan det godt være noget andet. Men pizza, så er det helst det ananas i hvert fald. Ja, til sidst vil jeg sige mange gange tak for at tage med en video, og tusind tak for de 1000 subs. Men nu er vi næsten oppe på 1200, og det gør sindssygt stærkt efter tiden. Så jeg vil sige tusind tak for alt jeres support, og jeg håber, I vil nyde. Video, der kommer i fremtiden, så ja. Vi ses i næste video. Hej hej.